Thomas Christensen, hvordan synes du selv, det går i OB for tiden? Vi har lagt en strategi, som vi ikke afviger fra. OB var uden sportsdirektør i 1,5 år, indtil Poul Hansen blev ansat. Hvorfor skulle det tage så lang tid? Det er en del af den langsigtede strategi. Hvad vil I gøre for at forvente skuden? Jeg vil fortsætte med at snakke om den langsigtede strategi, for det er det eneste, jeg kan. Et sidste spørgsmål. Er Poul Hansen faldet i søvn? Ja. Poul Hansen, hvad siger du til situationen i OB? Det er ikke rart ikke at få point, og det vil vi gerne have. Men er din plan at sælge flere angribere? Det er det, vi gør, og der er ikke planer om noget som helst andet. Hvem skal så score jeres mål? Det vi øver os på nu, er at score på et straffespark.